I denne video her skal vi se på, hvordan man kan lave en tegning, sådan lidt mere personlig, som man kan sætte ind i det her Google-dokument, vi ser her. Vi skal bruge programmet Google Keep, som vi finder heroppe i vores proceslinje. Man kan flytte på de her, så det er den her den lille pære, den kan ligge forskellige steder. Vi klikker på den, og den åbner programmet. Det er også et noteprogram, hvor man kan tage noter og huskesedler og sådan noget. Men vi skal bruge tegnefunktionen nu, og jeg klikker derfor på penslen her, så åbner tegneprogrammet. Kommer der en stor hvid tegneblok her. Og hvis vi lige gennemgår menuerne først, så er der tre typer penne. Der er en pen her, som er svarende til en kuglepen eller sådan noget. Vi vælger lige farven blå. Og det er størrelsen på, hvor tyk den tegner. Vi laver en streg her, så kan man lige se, den ser sådan her ud. Så tager den næste pen herover, så kan vi vælge farven lilla. Og så kan vi lave den tyk. Den tegner sådan lidt mere tusagtigt. Sådan der. Sådan lidt mere blurry i det. Og vi tager den sidste. Det er sådan en, hvor man kan farve lidt. Så bemærk, så er det sådan lidt grå, sådan der. Godt, så du skal tegne noget, der er lidt mere fornuftigt, så prøver jeg lige at tegne. Går herover igen, vælger en ikke alt for tyk en. Og så vil jeg godt have noget at rette mig efter, så jeg kan vælge denne her. Og sige, at jeg skal prøve at tegne et hus, og jeg skal prøve at få det nogenlunde lige. Tegner med en mus, så det er lidt svært. Så ruller jeg lige ned her nu. Gerne ved at trække med to fingre. Sådan her. Og så prøver jeg at tegne et hus efter stregerne her. Nu er det en meget tynd en, jeg har fået lavet her. Og det er nemmere med fingrene, hvis man bruger fingrene på skærmen. Sådan der. Så vælger jeg lige en anden farve til taget. Det skal være rødt, og nu laver jeg et lidt tykkere tag. Og så tegner jeg lige helps, sådan der op. Og sådan der. Det er cirka, hvad mine tegnekundskaber rækker til. Sådan der. Og vi ruller lidt længere ned for at lave lidt mere tegning her. Det kunne være, at jeg skulle tegne en lille mand. Og han skal være brun. Sådan der. Og vælger den lidt tykkere. Jeg tegner sådan en lille pindemand her. Tegner rundt her. Sådan der, han er glad ham her. Sådan der. Sådan der. Det er cirka, hvad mine tegnekundskaber rækker til. Hvis jeg nu går og vil flytte rundt på de her tegninger, så er der faktisk en mulighed ved at klikke herover. Hvis jeg klikker den her, så er der mulighed for at flytte manden op på siden af huset. Så nu trækker jeg musen ud over her, så kan jeg flytte manden og rykke rundt på ham. Og det vil sige, at jeg kan sådan stille og roligt designe min tegning. Efterhånden, som jeg får flyttet de enkelte figurer, så kan jeg flytte rundt på dem og sætte dem lige, hvor jeg vil have dem. Nu vil jeg godt udnytte hele papiret, for papiret er faktisk meget større, end man umiddelbart lige kan se, så jeg rykker den her lidt ned, og nu live-tegningen er færdig. Så går jeg op her og klikker på bilen. Nu skal vi have den over i Google-dokumentet. Sådan der. Her ligger min tegning. Så trækker jeg på tegnestiften, og det er simpelthen for at få den til at ligge øverst, når jeg skal have den ind i mit Google-dokument. Så jeg gør det, jeg har rigtig mange noter, så er den svær at finde. Så jeg klikker her, og så trykker jeg luk. Skulle den komme til at ligge heroppe, det gør den også der. Jeg kan se, at dokumentet er endnu større end det, jeg brugte her. Så går jeg tilbage med mit Google-dokument her. Sådan der. Og så reloader jeg lige ved at trykke på den lille pil. Og så går jeg herop og klikker på pæren her. Skulle den markeren komme til at ligge her lige om et split sekund? Den var der. Så er jeg færdig med min tegning og trækker i den. Og så kan jeg sætte den ind, ligesom et almindeligt billede, vi havde før. Og nu skubbede den lidt til teksten, så jeg siger ombrud tekst, ligesom vi lærte i den forrige video. Sådan der. Og laver en lidt tyndere marken. Så skulle den helst ikke skubbe, og så kan jeg lige rykke den ned. Sådan der. Og så kan man lige sætte en lille kant rundt om, og så videre. Når man hiver ind, skal man lige være opmærksom på, hvis man dobbeltklikker, sådan her, så der står udfør hernede, så kan man ikke få lov at flytte tegningen. Så kan man ikke flytte den, så trykker man udfør, og så kan man flytte den igen. Og så kan man sætte en mere ind. Sådan. Sådan kan man arbejde med tegninger i Google Docs.